Problem. Hvorfor hænger min boxshorts der? Hvorfor har jeg badeshorts på? Godt spørgsmål. Derfor, lige nu er det køligt i min stue. Hede. Det er september måned. Klokken er 6:47, og der er 28 grader i mit soveværelse. Hvad har jeg lige gjort? Ja, det er rigtigt. Jeg er lige gået op ad trappen. Hvor kæft, det er træt af det. Nå, herre bevares, hvor er det latterligt. Og hvis det nu er, at jeg rigtig, rigtig gerne vil støvsuge min bil, så kan jeg ikke. Der er måske lige frem plads til en knært, men man kan godt have fire kaner over hende. Latterligt. Suddenly, something happened. Det er sådan, at i denne mappe, der har jeg noget unikt. Lejekontrakt. Grønnevej 11B 4050 Skiby. Den er underskrevet. Det bliver simpelthen så fedt. Påskefrokoster, julefrokoster, sommerfester, øl, vin, brændeovn. Alting bliver lækkert. Det skal blive lækkert. Let's hope fucking so. I don't have to. I know it. Now the time has come. Welcome to... Ej, fuck nu, der pisse der, mand. Velkommen til mit nye hjem. Hey, det er sgu da ikke kun housewarming. Jeg har sgu da også fødselsdag. Kære gode venner. Kom og vær med til at losse mit 40-20. År i gang. Og lad os sammen fortælle historien om, hvordan Frederikssund blev til Skiby, og hvordan Nygade blev til Grønnevej. Velkommen til Grønnevej.